Hej alle sammen, og velkommen. I dag skal vi lige snakke om inaktivitet, fordi at der kommer til at være noget inaktivitet på kanalen. Det betyder, at vi ikke kommer til at uploade videoer i hvert fald 2 uger, fordi det er mig og Bobel, vi skal begge to på ferie. Så der kommer ikke til at være nogen videoer. Vi håber I kan leve uden, forhåbentlig. Ellers så går det galt. Ellers må I bare se nogle af de gamle. Ja. Så en eller anden dag, så kan det være, at I kan have dem i hovedet, og så kan I fortælle os det, hvad det handler om, hvis I nu ikke selv kan huske det. Men det var mest det. Tror jeg. Var der mere? Nej, jo, god sommerferie. Ja, fucking god sommerferie. Og så, yes, prøv for sjov, bare skriv ned i kommentaren, hvor I skal hen. Fordi så, ja. Bare for sjov. Ja. Så ved man det. Så like. Ja, like og kommenter og Hjælp os subscribe. med at få flere subscribers. Ja, jo flere likes her. Forhåbentlig flere subscribers. Og så, ja, hvor skal du hen, Bobel? Jeg skal til Langeland. Det er det forjættede land. Det er sådan et land, der er langt. Men ja, jeg skal til Spanien. Som Mindfreak Frederik, som I vil også se lidt til i nogle andre videoer, fordi så hvis der er nogen, der har fået med i de andre videoer, så er vi grandfædre, eller fædre, eller hvad man nu kalder sådan noget. Så ja, vi tager dem bare på ferie sammen, fordi det gør vi. Men hej alle sammen. God sommerferie. Ha' det godt. Ses. Hej hej.